Tror det eller ej, så er griseører faktisk en delikatesse i mange lande i verden. Så jeg har fundet mig sådan to lækre griseører, som er blevet renset, og det er nogle griseører, der har ligget og tørret lidt ind i sådan en modningsskab. Så hvis man nu kigger på kødet herop, så ser det faktisk fantastisk ud. De her griseører her, dem kan man lave forskellige retter med. Ned i Lyon, der kan man få dem i sådan en toastbrød, hvor man simpelthen skærer dem ud i kogt form og bærer det i en briochedej og spiser det til en salat. Så er der andre steder, hvor man braserer den, og så er der nogle steder, hvor man laver den til flæskesvær. Så i dag, der skal vi prøve at lave griseørflæskesvær. Det er første gang, jeg skal arbejde med det, så det bliver meget, meget, meget spændende. Men ja, lad os prøve at teste, om vi kan få dem til at være sprød og lækre. Jeg har en gryde her, og i min gryde, der kommer jeg lidt kogende vand. Så tænder vi lige for den. Her i kommer jeg salt. Og jeg kommer en deciliter eddike. Så tager jeg griseørene og dumper den herned. Her skal vores griseører ligge og koge, til de bliver fuldstændig mør. Jeg kommer lidt mere vand på. Det skal altså dække det hele, sådan så at hele griseøren kan få lige meget. Det er lidt ligesom, når vi laver almindelig flæskesvær. Men her er der et lille problem. Der er noget brusk i øret, som på et eller andet måde skal opløses. Så jeg tror, det skal have lidt længere tid end almindelig flæskesvær. Sådan. One hour later. Vores griseør, det er nu kogt møre. Som I kan se her, så er det altså lige til at kunne dele. Når man trykker på dem, så ryger tangen direkte igennem. Så det er altså gennem møre nu, ligesom når vi laver flæskesvær. Så nu tager jeg den lige op en gang. Kommer den her i. Jeg lader lige min griseør dampe af heroppe i airfryerskuffen. Og så skal vi skære og tørre den. Så nu er vores griseører klar. Nu skal vi over til vores airfryer med den. Vi smider dem her i, og så giver vi den 90 grader i ja, cirka 5-6 timer, til det er fuldstændig knæsende tør. Så nu er vores olie varm, rigtig varm, og vores griseører, det er altså fuldstændig knæsende tør. Så nu prøver vi lige på at fritere den, og så ser vi lige, hvad der sker. Efter min teori, så burde det at soufflere op. Det gør det. Vi friterer den lige, til det bliver helt gylden. Og der var den. Hold da op. Kæmpe flæskesvær. Den tager jeg lige og sætter her, så den lige kan ligge og køle lidt af. Så tager vi lige den næste her.
Sådan. Det ser da meget godt ud, det her. Nu skal vores grisehøre bare lige køle af, og så skal vi smage den. Det ser altså meget lækkert ud. Lad os prøve at smage vores grisehøre. Det smager fuldstændig af flæskesvær. Sprød hele vejen igennem, og så smager det af flæskesvær. Det er sgu meget lækkert. Der vil sikkert være nogen derude, der vil synes, det er lidt mærkeligt, at man spiser griseører, når det er, man plejer at give det til hunden. Men jeg kan se så meget, at det er altså fra det samme dyr, som du køber din flæskesteg, ribbensteg og mørbrød ud af, så der er altså ikke noget ulækkert ved at spise det. Det er bare hud, der bliver kogt, tørret og friteret. Så det kan man godt køre på en restaurant som en eller anden snack. Altså det er jo en god mayo, noget rød dip af en art. Sådan en chipotle mayo, tror jeg vil fungere rigtig godt. Eller hvis man nu tager nogle røde muslinger, og så man lige dypper det ned i. Det er meget frækt det her. Tak for at du kiggede med. Opskriften, det finder du her under videoen. Og griseører flæskesvær, det skaber du i dit eget køkken. Ha' det godt. Det er altså meget sjovt det her. Prøv at kigge. Det er fuldstændig sprødt. Så er der flæskesvær, venner.